Nu er jeg blevet hundeejer, så nu er det meget de der lorteposer, som man samler hundelorten op i. Det er meget vigtigt, at kvaliteten på de lorteposer er rigtig god, og at man hurtigt kan åbne dem. At man ikke skal stå og fedte med det der plastik længe for at få den åben, fordi pludselig skal hunden besørge. Og så skal man jo være klar med posen. Og så skal man også sørge for, at den der pose er stærk nok til at kunne klare. Altså, så fingrene ikke går igennem. Og derfor har jeg altså fundet på noget sjovt, og det er derude i det der maxisuge. Der kan man stå lidt skjult nede i hjørnet og faktisk åbne pakken og lige mærke ordentligt efter kvaliteten. Og det er jo i virkeligheden forbudt. Men Bodil, er din bekendt i virkeligheden, at du er flov over, at du åbner disse lorteposer nede i forretningen og mærker efter, om kvaliteten på dem er til at samle din hunds besørgelser op? Ja. Er du lettet over ikke længere at bære rundt på flovheden over at være lorteposedamen? Ja, faktisk. Og hvis der en dag kommer nogen og bekender, at de hænger deres lorteposer op i træerne, så synes jeg, at du kan give dem en. Jeg synes det. Ja, men det bliver mellem os. Tak for det, Bodil.